Halløjsa YouTube. Jeg prøvede at lave det her før. Det gik vist ikke særlig godt, men nu er jeg her igen. Så jeg vil bare sige velkommen til min kanal. Og hygge dig. Der vil komme noget Minecraft. Måske lidt Tekkit og lidt teknik. Lad os nu bare tage til den tid. Og der er i hvert fald komme Borderlands, det vil der. Og her om lidt, når jeg får uploadet den her video, så vil jeg lave en special Minecraft. Og så vil der også komme lidt af det her navn her. Men det er kun en gæst. Og jeg skal nok få min egen server op. Så det skal da nok blive sjovt med. Og jeg har spark på BDcraft, men det gider jeg ikke bruge. Så vi ses.